fordi vi arbejder med mælere i hele landet. Hver eneste dag er vi ude i landet. Så er det således, at vi kan jo se, at der bliver gjort så mange indsatser. Der bliver gjort så meget forskelligt for at vinde sælgernes gunst. Så det her, det er ikke en halv times gang bedre, men det er sådan en opsamling, og måske bliver du inspireret til et eller andet i løbet af den her halve time. Det vil i hvert fald være vores mål. Så velkommen til Mæglerakademiet, og velkommen til Webtalken her. Velkommen til jer, der også er helt. Vi har deltagere med fra Thisted i dag. Vi har mæglere med fra Vordingborg, vi har fra Klampenborg, vi har fra hele landet, og det vil sige, der er også sommerhusmælere. Der er sommerhusmælere med her i dag, og der er liebhavermælere med, så der er en meget, meget blandet landhandel. Så hvis der er noget, I gerne vil vide mere om efterfølgende, så må I jo lige kontakte og skrive til os eller ringe til os, så går vi meget mere i dybden. Så det er begrænsning på en halv time, men lad os komme i gang. Den her webtalk, den er jo inspireret af det, der sker derude lige nu, og det kurven taler jo for sig selv. Nu er den jo boliger til salg. Der er noget, der tyder på, at udbuddet de fleste steder er en hel del lavere, end det har været længe. På landsgennemsnit tror jeg, det er 14% lavere end samme tid sidste år, men det kan være langt mere lokalt derude. Det, jeg gerne vil tale lidt mere om nu, det er, jamen, der er færre håndtag. Det betyder jo, at konkurrencen om hver enkelt sælger, den er langt større, og det ved I jo, og det kan I formentlig mærke derude. Vi kan mærke det på de mange. Vi har haft mere end 66 mystery shopper eller salgsvurderinger her i den seneste periode, og det betyder rent faktisk, der kan vi jo mærke, hvor stor rift der er om den enkelte sælger. Jeg har lige haft en vurdering på min afdøde fars sommerhus, helårsbolig, hvor at mælerne inden for den første uge fulgte op 3 gange. Inden for den første uge fulgte op 3 gange, og 2 af mælerne justerede deres salær og deres markedsføringsomkostninger ned 2 gange inden for den første uge. Det vidner lidt om, ikke bare at boligen er interessant at få til salg, men det vidner om, at der rent faktisk er større rift, jeg har oplevet i mange år, og jeg har arbejdet med jer mælere i mere end 2 årtier. I skal råbe højt for at blive hørt. Det her det er bare lige temaerne. Der skal råbes højt for at vinde sælgernes gunst i dag, højere end nogensinde, og på de mange forskellige medier, som I jo kommunikerer på. Fordi postkassen, sælgers postkasse, den er spækket til bristepunktet med alle mulige fede flyers, sjove, kreative, forskellige typer flyers, og spørgsmålet, som jeg ofte hører, når jeg kommer ud til mailerne, ud til jer, det er, virker de her flyers stadigvæk? Giver de stadigvæk noget? Kan det betale sig med flyers? Og det her, det er et lokalt svar, men generelt er svaret jo ja, men det kommer jeg tilbage til. Kamppladsen i sælgers hjem er både fysisk og online. Kamppladsen er i sælgers hjem. Vi skal helt ud på deres desktops, på deres iPads, for at blive hørt og blive spurgt, og så skal vi ud og vinde den derude. Og jeg vil faktisk sige sådan her, som en sidste pinde her, det er jo lige før, der skal være Oscar-uddeling. Vi arbejder lige pt. Med at lave en portal hos os, hvor vi lægger de mest inspirerende opslag, indslag og videoer for hele landet, for dem er der mange af. Jeg har 3 med til jer her i dag, og der er mange pissekedelige opslag, der er mange boligopslag, og så er der også rigtig mange virkelig fede videoer, der giver folk lyst til at følge den lokale mægler. Det er jo herligt. Det vil jeg gerne inspirere lidt med til. Og så ellers så vil jeg sige, at vi skal tale indsatser i dag, de rigtige indsatser og masser af dem. Sådan. Dem af jer, der har været sammen med mig før og har deltaget på de tidligere webtalks eller har haft os ude i butikkerne, så ved I jo, at uanset tiderne, først og fremmest kunne jeg også lige stikke en high five og sige kæmpe tillykke med jeres salg. Jeg er ret sikker på, at alle jer, der er med her i dag, plus det meste af landet, har jo haft en fantastisk periode. En virkelig god periode på salg, også på indtagelse og så videre. Så tillykke med det. Salgskurven går sådan her. Desværre kan vi nu se, at indtagelsen den går sådan her. Men uanset tiderne,
så er der altid nogen, der vinder, og nogen, der taber. Så, og det handler om, hvem der gør forskellen derude, og hvem der gør de rigtige indsatser. Hvis vi går tilbage til marts måned i vores webinar omkring det at skabe tryghed i utrygge tider, der troede vi jo alle sammen, det ville være utrygge tider. Det har det bestemt også været på mange fronter. Og et af de markeder, der har haft det rigtig, rigtig fantastisk, det er jo lige præcis jeres mæglermarked, boligmarkedet har haft det godt. Jeg kan ikke lade være med at trække lidt på smilebåndet af de der eksperter. Prøv at se overskriften der, ekspert corona er dårligt nyt for boligmarkedet. Og alle jer, der sidder og kigger med nu, I trækker lige så meget på smilebåndet, som jeg gør. Men sådan var det også efter finanskrisen. Sådan var det efter 11. september, at der er altid mange eksperter, der melder sig på banen. Men det er ikke altid, de får ret. Så og husk at takke og lov for det, for jeres marked. I Mæglerakademiet, der er vores, og det er kun 30 sekunder, jeg bruger på det, mere for I kan se konteksten. I Mæglerakademiet, der arbejder vi med mæglere, som sagt, i hele landet. Og vores mantra er, lad den bedste mægler vinde. Vores mantra er ikke, lad den billigste mægler vinde, eller den, der sætter den højeste pris på boligen vinde. Lad den bedste mægler vinde. Og det tror vi på i forhold til kompetencer, og i forhold til alt, hvad I beskæftiger. De bedste videoer, den bedste måde at håndtere SoMe, sociale medier på, den bedste måde at håndtere jeres sagsbehandling, det hele, den bedste mægler vinde. Inspirationen i dag er, som den plejer at være. Det er ikke os, der kommer med de kloge ord. De kloge ord får vi 3 steder fra. Vores inspiration henter vi fra, og det er helt unikt, fordi jeg tror, vi er de eneste, der gør det på den her måde. Vores inspiration, det vil sige, det samarbejde, vi har i hele landet, hver eneste dag. Vi er 4 salgscoaches, der partner i Mæglerakademiet. Niels, Martin og Anders. Tidligere har haft mailforretning, og en af os er lige stoppet som mailer og har stadig sin autorisation. Så vi er med mailer for mailer. Al vores information kommer fra jer, der vi er ude og arbejde. Den anden del, det er inspiration eller med sælgere og med køb. Det gør jeg selv. Vi er så heldige at sidde efter en meeting. Jeg har mange med sælgere og få en snak. Hvad synes du om de 3 mailer, der var ude? Hvad var det, du godt kunne lide? Hvad var det, du lagde væk? Hvorfor vælger du den med mailer, som du gør? Det vil sige, vi får en masse input fra både sælgere og køber, som I ikke altid får helt lidt ærligt, fordi i konkurrence med de andre. Men de sidder som uvildige og kan spørge til, hvad de siger, og hvad de tænker og føler. Så det er også den inspiration, vi forsøger at videreformidle her. Så det er ikke, vi gør os ikke til smagsdommer for det, og det er også det, som jeg fortsætter. Vores oplevelse derude er, at der stadigvæk er plads, fordi når vi taler med sælgerne, så har de en opfattelse af, at det var svært at kende forskel på dem, men lad os prøve gang at kigge på salgsbudgettet. Og vores tese er rent faktisk, at en mailer der er reelt en forskel, og måske er det jer, der er her. Ud af 5 mailer, der kan det være svært at kende forskel på jer, og det er jo her, vi kan bruge blandt andet de sociale medier til at lave nogle opslag, videoer, som ikke kun handler om boliger, men som handler om jer, som handler om den måde, I rækker ud og bidrager til i markedet. Så lad os blive konkrete. Jeg vil godt sige, hvis vi kigger på videosiden, den på sociale medier, Facebook, LinkedIn og Instagram, der er rigtig mange, der bruger Facebook. Nogle bruger LinkedIn, og enkelte bruger også Instagram. Få det hele spil. Det er i hvert fald min anbefaling. Og når jeg siger det på den her måde, så er det igen ikke den der løftede pegefinger. Den ønsker vi ikke at have i Mæglerakademiet. Vi kan bare se, at mailere, der bliver spurgt meget, siger, vi får meget til salg, de spiller på hele platformen. Og det vil sige, laver gode, veldokumenterede opslag på LinkedIn, skriver og gør sin indflydelse. Jan, må jeg afbryde dig 2 sekunder? Ja, selvfølgelig. Ja, det er mere fordi, at der er mange ivrige deltagere, som vi kan høre i baggrunden. Hvis jeg må bede alle om lige at slukke for jeres mikrofon, så vil lyden helt sikkert være lidt bedre. Og Jan, så kan du lige tjekke, om din AirPods rent faktisk er sluttet til. Du ved, fordi det er som om, at din lyd bliver hakket en lille smule.
Så hvis du lige kunne tjekke, om dine AirPods er sluttet til. Det er de. Det er de. Cool. Så er det jo som det er. Men det er fedt, hvis folk lige har slukket for mikrofonen. Det er hakket. Du bliver lidt hakket. Jeg prøver lige at gøre noget andet. Jeg prøver lige at slå indbygget højtaler til. Ja, det lød bedre, det der. Det lød meget bedre. Alright, så gør vi det. Så af med dem. Super. Jamen, værsgo. Jeg håber kun det er godt for dig, Martin. Tak for forstyrrelsen, Martin. Det var fedt af dig. Velbekomme. Nå, til side. Når vi kigger på de sociale medier, som jo fylder rigtig, rigtig meget i dag, så vil jeg sige det sådan her, jeg var allerede inde på det. I hammer skrabe, de fleste af jer til at bruge Facebook selvfølgelig naturligvis. Det går direkte ud og målrettet er rigtigt. Det er ikke det her handler om. Så rammer I også ud hos de sælgere, I gerne vil ramme ud til, og selvfølgelig også køberne. Men i dag er der udelukkende fokus i den her halve time på sælgerne. Brug jeres platform godt, ikke bare sådan lidt reaktivt, det vil sige, vi skal lige huske vores Facebook-opslag, vi skal lige huske, og så hvis ikke vi har noget andet, så kan vi altid bare lige lægge boliger op. Jeg ved jo, at den største udfordring for jer alle sammen, ubetinget, det er tid. Det er tid, men det er også jeres væsentligste konkurrenceparameter. Dem af jer, der kender mig, kender Martin, Niels eller Anders, ved, at det prædiker vi helt vildt, fordi bruger vi tiden rigtigt. I er jo super travlt og har kæmpe succes, rigtig, rigtig mange af jer. Også, og det har I også set, dem af jer, der har mange år på banen, så får vi meget til salg, så sælger vi meget, og så er vi ikke meget, så er vi ikke nok til salg, og så kører det bare i de der bølger der. Hvordan kan vi egentlig gøre noget, således at det har vi meget på vores workshop omkring, at blive spurgt mere. Hvordan kan vi lave en lidt mere konsistent udvikling og fastholde fokus på hele tiden at bevare et godt varelager, så det ikke, nu mangler vi sælger til salg, så skal vi til at gøre indsatser der. Brug alle jeres medier og være på forkant med det. Det kommer jeg med noget inspiration med nu. Facebook, fedt. LinkedIn, få skrevet nogle redaktionelle, få en til at skrive for jer. I kan bare sidde og fortælle en, det kan være en ung studerende, et eller andet, få til at skrive, eller også kan I selv gøre det. Brug LinkedIn til at give noget. Giv noget indsigt i det lokale boligmarked, eller hvad der rører sig lige præcis, som peger på jer. Brug LinkedIn for pokker. I siger, det er kun Facebook og så videre. Lad være med at tænke kortsigtet. Folk er på alle platforme, og det er med til at skabe jeres image. Brug Instagram. Der er også folk på Instagram i dag. Jeg kan se, der er rigtig mange, ikke rigtig mange, men der er en del mailere, der er begyndt at bruge Instagram. Kort opslag, kort videoer. Jeg ser det selv, jeg får det selv ind, at jeg tænker, fandme fedt. Jeg tænker ikke bare det, fordi jeg er faglig involveret, men jeg tænker det, fordi at det er endnu mange besøgende. Måske endda endnu flere end på Facebook. I kan måske ikke måle værdien af det lige nu. Formlen på de sociale medier kender I. Rigtig mange af jer har jo også professionel hjælp på den front der. Det er video. Altså, jeg er ked af at sige det, men de der, når jeg går ind og har været inde, jeg tror, jeg var inde på 60 hjemmesider i går, eller Facebook-sider i går, og det er desværre fyldt med bolig, 3 opslag, 4 opslag, 4 likes osv., bolig, og så kommer der lige en enkelt video. Vend det om. Lav videoen. I har hørt, hvor lang skal en video være, max være, når I laver videoopslag, og der er lidt forskellige guruer, der udtaler sig, men cirka lige over 1 minut, så skal den heller ikke være ret meget længere. En vedholdenhed, det kommer ikke med det samme. Bliv ved med de der videoer. Sørg for at få de der videoer på. Spændende, inspirerende videoer. Ikke kun om I lige har åbnet en ny forretning. Det er også fedt, hvis det er det, I har. Ikke kun om jer, men også om giv noget. Giv noget om boligmarkedet. Selvfølgelig er der også, jeg ser nogle rigtig, rigtig fede opslag om, hey, jeg har lige blomster med til Louise, vores sagsbehandler. Hun har simpelthen haft så travlt med alle sager. Vi er fuldt på toppen med alle sager. Det er vi glade for. Det er også dejlige opslag. Af de her videoopslag, det er, at I må give noget af jer selv, og det gør I ikke kun på boligpræsentationer. I'm sorry to say. Vær kreativ. Det er svært. Sæt sig ned på et morgenmøde. Vi deltager på morgenmøder sammen med jer rundt omkring i landet, og det er sgu da svært at sætte sig ned. Nu skal vi være kreative. Hvad finder vi så på? Og så peger man sådan lige hurtigt på traineen, og det må du lige tage dig af, og hvad med dig, og jeg har for travlt i den her uge. Det her, det skal struktureres, så du er ikke kreativ på kommando. Hvor kommer de gode idéer fra? Lige en enkelt ting, der er 3 videoer her. 3 videoer. Det ene, det er, og det er fra den samme mailer. Og det var ikke fordi vi var dovne. Det var bare fordi, det var 3 fede opslag
for den her maler i Aalborg. Jeg har ikke tænkt mig at vise det nu, fordi I kan se, det vil tage alt, for det vil tage 10% af tiden at vise de her, som I selv kan gå ind og se bagefter. Så gå ind og se de her 3 opslag. Det I bare gør, I klikker på linket. Jeg sørger for, at I alle sammen får præsentation. I klik på hver af de her links her, og hvis I ser det til venstre, så er der et super sjovt indslag. Ikke super sjovt, det er et spændende indslag, men også der er god humor i det, vil jeg hellere sige. Fodboldspilleren, der lige er startet hos maileren. På den midterste video, der er det et køberpar, der fortæller om deres oplevelser. Det er en meget fed måde at vise det på, og det er også med god humor, uden at det går for langt. Fordi det handler ikke kun om humor. Vi skal også sælge noget seriøsitet og så videre, men det gør ikke noget, at vi trækker en lille smule på smilebåndet, og bare opsætningen der, I kan se påklædning og alt muligt andet, men det appellerer bare til en ting, det er fra en Aalborg-maler. De der 3 opslag fra en Aalborg-maler, det signalerer vores største målgruppe, det er her for Danmark. Det er alle sammen nogen, den henvender sig til folk, der gerne vil købe, det henvender sig bestemt også til sælgere. Og så den sidste, den kan være, I har hørt om den, en ret fed video, den over til højre, lidt lun humor til weekenden. Jeg er ikke sikker på det, men jeg tror nok i hvert fald i Nordjylland gik det der, før Mink-affæren, der gik det her opslag, den her video gik lidt viralt i Aalborg og genererede en lille smule forarvelse, blandt andet hos en af de mailer, jeg arbejder sammen med i Aalborg. Jeg arbejder ikke sammen med den mailer her, som sagde, kan man godt det her? Er det ikke at gå for langt nu? Det, jeg bliver nødt til at afsløre omkring det er, at den mailer var ikke selv så aktiv, er ikke selv så aktiv med at lave videoopslag, og skal først til at i gang med det nu, og sådan promovere sig lidt af den vej. Og den her video er, at det er maileren, I ser, der står med ryggen til. Og når I ser det bagefter, så hygger jeg med det, men det han egentlig havde lavet væddemål med sælger om, det er i hvert fald, det er det, der blev kommunikeret på. Det er det, der blev kommunikeret i videoen, det er, at sælger og mailer havde lavet væddemål, at hvis boligen blev solgt til prisen eller derover, inden for en eller anden given periode, 3 måneder eller et eller andet, så vil han løbe nøgen rundt om huset, som vi ser der. Og det man ser, det er, at han kommer til boligen, og sælger kommer, og han har kun været en morgenkåbe på, og så fortæller han bare lige, ja, vi lavede det her væddemål, og jeg solgte boligen på 14 dage, vi fik solgt den til 50.000 over prisen, så det betyder jo nu, at, og så ser han sådan navn på sælger, skal løbe en tur rundt om huset. Han smider morgenkåben og har ikke noget tøj på. Man ser ikke noget, fordi det er dækket af, og så løber han rundt om, og så slutter videoen. Den er sober, men den er skæg, og den fik omtale ret spændende og nye måder at gøre det på. Godt vise et andet eksempel. Her, jeg ved, vi har nogle deltagere med fra Jesper Nielsen i dag, men vi havde lavet min præsentation allerede, så jeg kunne ikke nå at fjerne det. Jeg er sikker på, at jeg ikke siger noget, det kan være, at jeg siger noget forkert, men jeg siger ikke noget, som er kompromitterende for de deltagere, der er med i dag. En af de ting, som mailere, der har succes og vokser, og det her, det er jo sager, det er jo at få sager ind på den lidt længere bane, det vil sige ikke i morgen og i overmorgen. Det er jo den her vedholdenhed, jeg talte om før. Men en af de ting, som Jesper og mange mailere rundt omkring i landet er rigtig dygtige til, det er lige præcis at sige, jamen hvad er det for et tema, hvad er det for et budskab, vi ønsker at komme ud med? Og så hænger det sammen med alt, hvad der bliver kommunikeret. Så det er ikke bare lige, nu gør vi lige det, nu gør vi lige det, nu er vi størst, og nu er vi billigst, og nu er vi sætte til salg til det og det. Det her, det er et godt eksempel på det lange træk, at være interessant i en given gruppe, og nu har Jesper jo 9 forretninger og bredt sig ud over et meget, meget større område end det nordsjællandske. Og det jeg godt kan lide ved det her, det er mærke forskellen. Det er et billede fra hjemmesiden, og så samtidig på opslaget, hvis I kigger over til venstre over på opslaget derovre, det er et solgt opslag. Det jeg godt kan lide ved det her, stadigvæk fokuseret på mærke forskellen. Skal du også mærke forskellen? Der er fokus på, at der er blevet solgt. Det er et Facebook-opslag. Samtidig med det, så er der en udtalelse for en tilfreds kunde. Så et godt eksempel på at være vedholdende i forhold til målgruppen, og i forhold til budskab, og i forhold til synlighed. Super fedt. Det giver helt klart efterspørgsel. Jeg har faktisk lige været sammen med en, der er med her i dag, Lone, der også siger, jamen, det
det er ikke håndtag, vi mangler. Så et eller andet gør de jo rigtigt, når man både arbejder på den korte og på den lange bane. Sådan der. Større varelærer nu. Hvad gør I? Her kommer der nogle enkelte anbefalinger. Den kører jeg bare lynhamrende hurtigt igennem. Fordi jeg bliver mere konkret om et øjeblik. Vær synlig, vær lokal, vær opsøgende, vær vedholdende, vær disciplineret. Det er sådan de 5 overskrifter. Anbefalingen, hvor struktureret er jeres flyers, og hvor gode er jeres flyers. Vi kan se, at vi har nogle kunder, som har fået vanvittigt meget ud af deres flyers, og noget af det, som har rykket på deres flyers, det er, at de har taget billeder af, de har været ude, simpelthen taget billeder af de boliger, de gerne vil lave flyers på, så har de lavet en målrettet flyer til den bolig. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, ja, tjek, det har vi gjort. Det er meget af det her, er der måske nogen her, der siger, tjek, det har vi gjort. Men meget skarpere, det er på boligforeningen, ejerforeningen, på det lokale område, men nu ser vi flyers, der er helt nede på den enkelte bolig, med et billede af boligen og en håndskrevet besked. Hej, Inge-Lise og John. Vi er lige været forbi her med en køber, der var meget interesseret, der blandt andet og sådan, de kunne godt være interesseret i jeres hus. Hvad siger I? Kunne I være interesseret i at tage en snak? Markedet er interessant lige nu, priserne er de højeste, og vi mangler lige præcis jeres bolig. Så bliver det ikke ret meget mere målrettet. Så meget det der med at få det gjort så individuelt som muligt. Det er klart, så ved jeg godt, at det gør man ikke, når man deler 600 ud. Men kombinationen mellem volumen og det, i hvert fald i forhold til sælger, når vi laver søger, flyers og så videre, som vi jo altid gør, så mere målrettet. Jeg vil sige en ting, hvis jeg bare scanner den her liste igennem her, så vil der være 2 ting, som jeg hæfter mig ved, og den ene, det er budgettet. Budgettet på de sociale medier. Der er mange, der spørger os, hvor meget skal vi bruge på de sociale medier? Så er vi en samarbejdspartner, som er ekspert i det, der bliver brugt lige fra 0 til, og så kan I se der står op til 500.000. Jeg har lige været sammen med en mailer, der siger, jamen vi bruger helt op på vi bruger fra 350.000 til 500.000, hold lige fast, om måneden. Det er så ikke kun én forretning, der er forskellige forretninger, men det er ikke en hel kæde. Det du kan spørge dig selv, og hvis jeg skulle dividere lidt ud, så er det måske 40-50.000 per butik på de sociale medier, som genererer rigtig mange klik og meget henvendelse og meget aktivitet. Det er de færreste mailere, der kan bruge det, men det I skal overveje, det er om 5, 6, 10.000 er nok. Det kan godt være, vi har fået tal fra nogle eksperter, vi har talt med omkring det her, der siger, jamen investeringen i forhold til markedsføring på de sociale medier skal nok ligge tættere på 20 end på 10.000 kroner per måned. Så, og det kan godt være, at I bruger endnu mere, men det er bare det vi hører. For ellers så kan det godt være, at man ikke helt får den effekt ud af det. Godt. Her er der en liste over ting, som vi har arbejdet sammen med kunder med. Det er listen over, jamen, hvad kan vi gøre? Hvor struktureret er det her? Fordi det er noget af det, vi har lært, og I får den her præsentation. Noget af det, vi har lært, det er jo, at da jeg sagde på den foregående slide, der stod der en masse ting, der stod vedholdenhed. Vedholdenhed ligger også i den her, i lige præcis det, jeg vil vise jer nu, og det er, hvor mange af jer har et årshjul? Et årshjul for at blive spurgt mere. Hvordan strukturerer og planlægger jeres indsats i forhold til at blive spurgt mere? Hele tiden at få et større varelager. Fordi det, der jo sker, ligesom i år, det hele vælter, så får vi flere købere, og køberne bare vælter ud af skabet, og det vil sige, der er hele tiden noget, der forstyrrer jer. Men fælles for jer alle sammen, det er, at I er travlt. Spørgsmålet er bare, hvor I er på vej hen. Og hvis vi glemmer sælgerne, eller vi glemmer det at gøre indsatser og strukturere og planlægge indsatser over for sælgerne, og kommer fra det, budet har lige været syg i 3 uger eller en måned, så vi har ikke lige fået delt flyers ud, eller vores unge trainee har været væk, eller hvad det er, den der står for Facebook-opslagene og videoerne, der har også lige været noget sygdom, så vi ikke har haft tid til at lave videoer, så får vi jo hullerne. Og når vi får hullerne, så får vi også manglende interesse. Det siger sig selv, så hvis jeg skulle komme med det allerbedste forslag, jeg overhovedet kunne komme med, det er at sørge for, at, jeg går lige tilbage, sørg for at få struktur på det her, få aftalt det, få lagt ind i et årshjul, og et årshjul, det kan så bare være en papirkalender. Det kan også bare være på tavlen, som sådan, men sørg for, at der er en plan for det, og der er ansvarlig for det, og at det aldrig bliver sprunget over. Det er lige så vigtigt som at tage den næste
nok ikke enige med mig. Det er lige så vigtigt som at tage den næste fremvisning, eller den næste vurdering. Det er lige så vigtigt at holde fast i det, I gør her. Jeg har rigtig meget mere på hjertet, så jeg går lige videre her. Her er der det, som de fleste mailere gør. Så er vi på bussen, så er vi bag på bussen, så er vi på hvad det hedder, gavler og i synlige lokalt. Her er der også noget, som en af vores mailere har gjort med en af vores mailere, dem vi arbejder sammen med, har lavet tabermails. Tabermails, den gode tabermail, og det vil sige bare det, at har tabt, alle her, der deltager her, alle mailer hader at tabe dem sig af. Det er forfærdeligt. Og det er jo ikke altid, vi desværre taber den på, at vi har sat en for lav pris eller et for højt salær. Vi taber den også bare nogle gange på, at kemien ikke lige var til stede. Det må vi jo desværre erkende. Men en af vores kunder har haft kæmpe succes, ret stor succes med at lave en opkald bagefter, efterfulgt af en mail, hvor at, det var ærgerligt, men held og lykke med salget hos den, som vi har valgt. Det er jo ikke noget at gøre ved det, de har skrevet under et andet sted. Og rent faktisk er der sket det, at de så kan se på at de sager, som de tabte, at de sager, og de ligger ude i, det er en jysk mailer, det her, det betyder, at retursagerne er flere, det vil sige, at de får langt flere af deres tabte sager til salg ved at gøre det. Min datter fik opført et hus, og da hun fik opført huset, det hus, der ligger der, det er et eksempel for, det kommer et eksempel fra USA, hun New York. Hun fik opført et hus. Da hun fik opført et hus, så kom maileren med den tegning af det hus, de fik opført. Det kostede $100. Og det viste sig rent faktisk, at hver eneste gang naboerne kom på besøg, og så viste de lige det der, for det hang i entréen. Og det gav 4 boliger til salg det første år, da der var nogle af dem, som Linda, min datter, hun boede sammen med, skulle sælge. Så synes de, det var en ret cool ting. Det er en lille ting, men det er jo også bare på kreativitetens side. Her kommer der en flyer for et par år siden inden for Frederiksberg, som er guldkortet. Det er et guldkort, der sidder der. Det er en flyer til 15 kroner. Den gav Per Vedelkok, den gav ham 107 salgsvurderinger. Bare sætte et kort ud, og det han bare lover i den mail. Det er målrettet, det er sendt som et brev. De åbner den. Her kommer der et tilbud om at få solgt din bolig. Du får et guldkort, og på guldkortet er der 15.000 kroner eller 10.000 kroner som en eller anden form for rabat på deres smartsalg osv. Det er sgu da... Det er da bare et eksempel på noget, der er lidt unikt, og måske er der nogen, der jo alle sammen kørt et eller andet i den retning. I har jo alle sammen eksisteret i mange år, så derfor så er der ikke noget nyt i det. Det er jo kombinationen af de her indsatser, som er noget værd. Det interessante ved den her, det er 107 salgsvurderinger på den der. Det er der noget, der vil noget. Det taler for sig selv. Det vi har erfaringer, så jeg ved godt, at vi er tæt på tiden, men vi starter også et par minutter over. Det vi har erfaringer på det personlige er... for de her sidste 6 måneder. Noget af det, vi taler med sælgerne om, det kommer her. Det, der har været god feedback, og sent som i går fortalte Anders mig, vores mailer, der har været ude at lave mystery shopping i en by, som jeg selvfølgelig ikke kan fortælle her, hvor han havde 4 mailer ude i går. Og det er den ene gjorde vanvittigt godt, og det hører vi igen og igen fra sælgere. Det er ikke nogen dårlig idé, hvis boligen er interessant nok. Og så kan man sige, at alle boliger er interessant nok, men det er ikke nogen dårlig idé, at indimellem at gå 2 mailer ud. Så det er i hvert fald budskab herfra. Tænk på en enkelt ting. Det næste, der står interesseret kontra interessant. Når vi er ude, så spørger vi sælgerne igen, hvem vil du vælge? Så hører vi alt for ofte, den mailer snakker for meget, den mailer snakker for meget, den mailer snakker for meget. Prøv en gang at overveje forholdet mellem at være interesseret kontra interessant. Når du er interesseret, så er det dig, der stiller spørgsmål, så er det dig, der viser interesse. Og hør her, jeg giver dig en udfordring nu i forhold til at vinde sager. Det bruger vi på vores Vind Mere-koncept. Og det er ikke teori, det er helt faktuel feedback fra sælgere. Prøv en gang at se, om du kan få din talestrøm ned på under 50% på en vurdering. Det bliver svært, men hør her, der er ikke særlig meget stor forskel på det, du siger, og det jeres konkurrenter siger. Nogle enkelte få nøgleord, om der er 45.000 klik eller 4500 klik, om der er og så videre, så videre. Få ting er forskellige for jer og de andre. Inspirer sælger. Noget af det, vi hører, wow, hvor var det interessant, at han kunne bidrage med det. Interessant at fortælle om lige præcis det lokale boligmarked. Ikke boligmarkedet generelt, men hvad er det lige præcis, der sker her
Hvad betyder det for jer? Og så videre. Hvorfor er det interessant at sætte salg lige nu? Ja, så kan vi sige, at vi har masser af købere, efterspørgselen er store, og varelagerne er vi lå små. Kom alt for stærkt. Sørg for, at det kunne være en god ting for jer at sætte jer et mål og sige, wow, det var jeg ikke klar over. Kan du tilføre sælger noget indsigt, når du sidder der inden for de 50%, du har, så er det guld værd for langt de fleste af sælgere. Mange bliver bare opfattet som, ja, det sælger, han vil jo sige hvad som helst for min bolig til salg. Selv boligmarkedet lige nu har været inde på, facilitere prisen. Her er der et eksempel på det der med at inspirere jeres sælgere. Tag sælger med, når I på rejsen omkring, hvordan sætter du prisen. Meget mere detaljeret, end I gør i dag. Vi kan ikke pakke det ud på en halv time mere, men det betyder reelt, vi kalder det facilitere prisen, i stedet for bare at sige, at prisen skal nok være mellem 3 og 3,5, eller 2 og 2,2, eller hvad ved jeg. Så sørg for at fortælle dem, det er den her måde, vi gør det på. Den måde, vi sammensætter prisen på, det er, at vi ser på det der, og vi kigger på det her, og vi vurderer, og så videre, og så få dem med, så sige, hvad tænker I om det? Og så vil jeg sige, den væsentligste ting hernede, så vigtigt, det er selv forskellen, i stedet for selv salæret. Der er nogle gange, så bliver der brugt mere energi og mere tid på at sælge salæret. Det vil sige, giv de her 10.000 rabat, som de 3 andre malere i øvrigt også giver, når de bliver presset lidt på maven. Så har vi ikke fundet ud af det. Så selv hellere brug tiden. Hvad er forskellen på jer og de andre? Hvad er forskellen? Kan du svare på det nu? Kan I kigge på hinanden i butikken og så sige, hvad er forskellen? Hvad er det, de får mere hos os, end hos konkurrenterne? Det er, jeg garanterer for en ting, det er en gymnastik, som de fleste malere burde gøre, fordi det er rigtig svært for sælger at se forskellen på jer og de andre. Hvis jeg var jer, så ville jeg tale i butikken og så sige, hvad er det lige præcis? Er det det, at I kun har 10 sager til salg per mand, som gør, at I er tættere på, I er ikke den største maler i byen, men vi er dem, der har bedst tid til jer. På den måde kan vi også sikre den største pris, og så dokumentere det osv. Hvad er forskellen på jer og de andre? Så har vi jo lidt erfaringer, og så skynder jeg mig her, men vores erfaring med ringeaftener er følgende, og det er, at når vi gennemfører ringeaftener sammen med vores kunder derude, og der er endda nogen, der har prøvet det her, så gennemfører vi 3 timers ringeaften, typisk tirsdag, onsdag eller torsdag, og forberedelse det er nøglen. Udfordringen for rigtig mange malere, det er, at når I har en ringeaften, og I ringer på gamle vurderinger, lad os bare sige det, så får I måske 3-4 vurderinger, salgsvurderinger. 5 på en god aften. I de sidste 3-4 år har vi ikke lavet en eneste ringeaften, hvor vi har lavet mindre end 20. Vi har lavet fra 20 til 55 salgsvurderinger på en aften, men den med de 55, der var også 3 butikker samlet. Og hvorfor det? I får nogle fif her, men I får ikke det hele, men I får, det kan jo ikke nå her, for så er det jo træning i det. Prøv at høre her, vi laver hver eneste gang, vi har ringeaften på gamle vurderinger. Vi ringer helt tilbage til 2007, men typisk ringer vi på de sidste 3 år. Vi ringer ikke på dem for de sidste halve år, men dem, der er mere end et halvt år, dem har I glemt allerede alligevel, eller i hvert fald et år, så er de væk. Og det er de for de fleste mailere. Så ringer vi, og ingen andre aftaler. Den største udfordring er jo, når I har ringeaften, så er en kommer sent, og nogen har lige lavet en aftale, en kommer og skriver under på et eller andet. Så det er simpelthen ikke målrettet nok. Planlæg det, strukturer det, have ingen andre aftaler, start til tiden, slut til tiden. Ring en halv time, 3 kvarter ad gangen, snak om, hvordan det går, ring videre, sæt jer mål. Noget på pitchet. Lad være med at undskylde, du ringer, selvom klokken den er ved at være 7 eller halv 8, jeg er nede i Køge, hvor vi nede, der ringer vi for noget tid siden, og der havde vi det sidste opkald klokken 2 minutter over 8, der var ingen af os, der sagde undskyld. Hej, det er Jan, jeg ringer fra, og så maileren og så videre. Når jeg ringer, så er det fordi, at jeg var ude og vurdere jeres bolig på en Mogenvej 24 den 17. maj sidste år. Kan du huske det? Ikke? Ja, på et tidspunkt ude og vurdere jeres bolig, og der er sket meget siden, går I stadigvæk i salgstanker. Det er helt forbudt at sige det, for når man ringer, de kan stadigvæk sidde, de kan være på vej hjem fra Rema, de kan stå i kødgryderne, de kan være ved at lægge børn i seng. Så de fleste mailer ringer op, og så spørger de, går I stadigvæk i salgstanker? Det er no-go. Hvis jeg skulle give jer et fif, lad være med at starte på den måde. Hellere sige, jamen, vi vurderede jeres bolig på en Mogenvej 24. Kan I huske det? Ja, så får vi med i samtalen. Der er sket rigtig meget på boligmarkedet. Hvor meget har I fulgt med? Ja, vi har fulgt en del med. Ved I, hvad jeres bolig er værd lige nu? Vi har sådan en idé. Hvad er den værd? Og så booker vi aftalen. Og så gå efter aftalen involverer sælger. Jeg ved godt, det her det er kun nogle enkelte fiffel. Vi kan bare se forskellen på at lave 4 vurderinger på en aften til at lave 20, 25 eller 30. Forskellen ligger der.
De anbefalinger, jeg gerne vil runde af med, det er følgende, vi gerne vil lave. Lav en 100-dages plan, 30-dages plan, lav en plan for de indsatser, som I vil gøre, inspireret af den der liste, vi havde før, plus det I ellers altid gør. Lav en plan, og så følg den minutiøst. Øg antallet af personlige flyers. Hold øje med dine tabte vurderinger og følg løbende op på dem. Jeg vil gå målrettet efter de 180 dage. Kan vi det GDPR? Ja, 6 måneder kan du i hvert fald. Så dem du har tabt, følg op på dem, og dem du har været ude at vurdere, vær tæt på dem. Jeg vil følge op på de sager, der er til salg. Kan man det? Er det nu rigtigt, Mæglerakademiet siger det? Jamen, du har da brugt flere timer på den pågældende sælger, så kan du også godt tillade at følge op. Du kan også godt tillade dig at ringe op og spørge pænt, hvordan går det? Det må man ikke, man må ikke tage kontakt og så videre. I de første 6 måneder må du da gerne tage kontakt, specielt hvis du har fået lov til det. Ikke? Øg budgettet på sociale medier. Den står her. Sociale medier, 5 gange kreativ video og 1 boligpræsentation. Ikke 5 gange boligpræsentation og 1 gang kreativ video. Der er altså ikke de der boligpræsentationer. Ja, nok om det har jeg været inde på. Ringeaften, nu står der noget, som I måske tænker, han er bendegal, og det er jo ærgerligt, men det er min holdning. Ringeaften hver uge. Ringeaften kan jo være for klokken, så kalder vi det bare ringe workshop, ringe opfølgning og så videre. Der er nogle meldere, der siger, vi følger op hele tiden. Vi følger jo op hele tiden. Ja, men hvor struktureret er det? Hvor struktureret er den opfølgning? Så har du lige fat i den sidste måned, de sidste 3 måneder, og så begynder I stille og roligt at forsvinde. Samle op. Hvis jeg var jer, hvis I gerne vil have flere sager til salg nu, så vil jeg gøre følgende, så vil jeg lave ringe slots, prioritere ringning fra 2 til 4 den dag der, men jeg vil gøre det hver eneste uge. Jeg vil gøre det fra 4 til 6, fra 5 til 7 og fra 6 til 8. Det vil jeg gøre, indtil I er i bund på de gamle vurderinger, for jeg er helt sikker på, at alt, hvad der kommer i indbakken, alle jeres leads, det er I på, men I er på én gang. For I så også fat i dem, er I vedholdende, dem som I ikke lige får fat i, og så videre. Rådgiv dine kunder med facts, og tage en snak om, hvad er forskellen på jer og de andre. Det er nogle af vores anbefalinger. Så vil jeg ellers bare sige, at den sidste kommer her. Det var da interessant. Der skulle have været et billede der af en tavle. Vi havde et billede af en der sidder foran en tavle, hvor kurven går lidt nedad. Jeg vil anbefale følgende. Det handler rigtig meget om indsatser. Det ved I jo. Og når I er travlt i forvejen med så mange købere, som I har, så er der nogle indsatser, der falder væk. Jeg vil anbefale, at I på jeres tavle, jeg ved godt, hvad har vi fået af sager til salg, og hvad har vi af bobler og sådan noget, men under den, der burde der være et område, der hedder, større varelager. Og så egentlig på tavlen der, og så tale om det hver eneste uge. Hvilke indsatser skal vi planlægge i den her uge? Hvilke indsatser har vi gennemført, og hvad har vi opnået? Og jeg vil faktisk på jeres morgenmøde om mandagen eller tirsdagen, og hvornår I holder jeres morgenmøde, der vil jeg anbefale, det er det første punkt, vi starter med. Hvad har vi planlagt at gøre i forhold til at få flere sager? Så det er det aller vigtigste, det aller første, så der bliver lys på det, og beløn. Nu er der mange indehaver med her i dag. Beløn gode og kreative indslag, fordi det giver jo noget. Jeg er desværre nået dertil, at jeg er lidt over tid, og vi er ved vejs ende. Jeg håber, I har fået bare en lille smule inspiration, eller inspiration til noget, I skal tage fat i, og hvor I skal hente mere inspiration ud af jer selv og jeres team. Men det var en halv times inspiration for os af. Hvis I har lyst til at høre noget mere, så kan I sende mig eller de andre i Mæglerakademiet. Vi er jo på hjemmesiden her, kan I se, at der kan I bare skrive til os. I kan ringe til os bagefter, hvis I gerne vil høre noget mere. Vi sørger for at lægge hele præsentationen ud til jer, så I kan få præsentationen, og så gør vi også det, at det her indslag har vi lavet, vi har optaget den, så den er også optaget som video. Måske er der nogen af jer, der tænker, at det skal vi aldrig høre mere, og så er det også helt i orden. Tusind tak, fordi I lyttede med. Jeg vil egentlig gerne åbne op og så sige, at hvis der er nogen af jer, der er nogle spørgsmål, så kan I bare stille spørgsmål. Det kan blive lidt kaotisk med mikrofoner, der åbner, men lad os dog bare prøve. Tak fordi I lyttede med alle sammen. Ja, jeg vil da godt sige tak, Jan. Hvis der er nogen, der gerne vil i dybden med et eller andet, så er I meget, meget velkommen til at kontakte os. Det kan være
ringeaften, eller på flyers, eller på videoer eller andet. Vi har en masse inspiration. Og til dem der stadigvæk er her, jeg kan se, at der stadigvæk er nogle 20. Klik ind og se de der 3 videoer der. Der er ret god inspiration. Ja, vi siger tak her fra Køge. Det er jo super indlæg, men vi skal jo lige have vendt det. Det er Allan fra Køge, det kan du sikkert godt høre. Men tak for det, virkelig inspirerende. Det er selvfølgelig noget, vi vil arbejde med, men som du hørte før, sidder vi lidt forskellige steder, så vi skal lige have koordineret det, og glæder os til at modtage noget fra dig, som vi kan arbejde med. Så tusind tak herfra. Selv tak, Allan. Altid for os. Vi sender det til lige umiddelbart efter, sender vi det til jer. Det er super. God dag. Lige måde. Jamen ved I hvad, så tænker jeg, at de sidste mangler bare lige at slukke af, ellers så takker vi af for nu, og held og lykke med det derude.